Okay, lige en lille hurtig video af crosseren. Dæk er egentlig i rimelig ok stand. Omkring 7 mm vil jeg sige, der er bagpå her. Det er som rimelig okay. Kæden er også ok, ikke slap. Der er skiftet bremser. De er helt nye bagpå. Så sidder der godt nok en pot her fra en Suzuki motorcykel, men man kan jo skifte den med den reservedels der. Ja, der er ikke så meget at sige til det. Den er vandkølet. Kører med slyngkorten frem og tilbage. Alting virker på den. OK støddæmpning. Den er faktisk rigtig behagelig at køre på. Og alting er komplet på den her. Nå, skal vi lige prøve at vise, hvordan vi får den her startet. Drejer benzinhanen om her. Sætter lige tænding på. Så skal man, inden man kan noget, så skal man så nok træde på bremsen her. Så tager man koblingen ind, trykker på start, eller på run her, og så kan man starte den her. Ja, så er vi faktisk egentlig klar til at køre en lille tur. Så tager man simpelthen koblingen ind og trykker på gearvælgeren her. Og vi sætter den i rakgear i. Og lys og så videre virker også på den. Der er lige en enkelt detalje, jeg faktisk har glemt at fortælle. Det er, at der er et lys her, en kontrollampe på fjernlys, der simpelthen ikke virker mere. Men udover det, så burde der køre noget med den. Den kører ganske udmærket.